Hej og velkommen til den her spørgsmål og svar video nummer 3. Jeg hedder Søren Preisgaard. Jeg er blevet spurgt om, hvorvidt katte kan tåle klorhexidin. Og ja, det kan vi. For dem af jer, der ikke er klar over det, så er klorhexidin så noget som det her. Det er sårrensevæske, og det kan fås i Matas eller på apoteket, eller hvor man ellers køber den slags. Hunde kan for så vidt også tåle det, og det er i virkeligheden rigtig smart at have stående, hvis ens kæledyr skulle få en rift eller et sår et eller andet sted. Du skal bruge det i en opløsning, der også bruges til mennesker, og sådan en som den her, den har en opløsning på 0,2%. Jeg har på et tidspunkt lavet en video om, hvordan man fjerner flåter. I den video snakker jeg om et lille plastikkoben, man kan bruge til at fjerne flåten med. Og jeg er blevet bedt om at vise, hvordan sådan et ser ud. Jeg har fundet det her, og det er sådan en lille grøn ting her. Trækket med den her, det er, at den har en lille slis herude for enden. Den skal man prøve at få fat ned omkring flåtens hoved, og så kan man forsigtigt dreje flåten ud. Og så er jeg blevet spurgt om, hvad et sundhedstjek indeholder. Og det kan man i virkeligheden snakke længe om. Helt kort, så handler det om at afgøre, om hunden eller katten bærer nogen tegn på sygdommen noget sted fra. Normalt så starter jeg fra en ende af. Jeg kigger ned i ørerne, i øjnene og i munden, for at se, om der skulle være tegn på rødme, infektion, irritation, noget sted fra. Det kan også være fornuftigt at lugte til ørerne, for om de lugter normalt og ikke er tegn på infektioner. Så kigger jeg pelsen og huden igennem, for at se, om der skulle være skæl eller tegn på infektioner der, og selvfølgelig også for at se, om der skulle være parasitter. Jeg mærker maven igennem, for at mærke, om organerne har naturlig størrelse, om der er hævelser og knuder, som ikke må være der. Og så kan jeg mærke benene igennem og ledene for, om der skulle være ømhed og hævelser der, der heller ikke skal være der. Jeg lytter også på hjerte- og lunger med et stetoskop. Ikke alle sygdomme, der kan høres på den måde, men hvis der er unaturlige lyde i brystkassen eller på hjertet, og nogle gange lytter jeg også på halsen, så kan jeg tage det op med ejeren der. Hvis hunden og katten skal vaccineres, så tager jeg også temperaturen. Det var de tre spørgsmål for den her gang. Tak fordi du kiggede med. Du er velkommen til at skrive flere spørgsmål hernede under videoen, eller om på hjemmesiden spørgdyrlægen.dk.